Velkommen til Eliteforskerne. Vi er på RUC, også kaldet Roskilde Universitet. Og hernede på Roskilde Universitet, der er professor Jesper Ryberg. Og professor Jesper Ryberg, han fik Videnskabsministeriets Eliteforskerpris i 2011. Han sidder herinde på Institut for Kultur og Identitet. Ham skal vi ind og tale med nu. Jesper, som min spørgsmål vil spørge, hvad er det, du laver, og hvorfor er det vigtigt? Ja, det er et godt spørgsmål, din søn vil stille. Jeg beskæftiger mig overhovedet med etik, og det har jeg gjort i alle de år, siden jeg i sin tid lavede mit PhD-afhandling. Og etik er jo et kæmpestort område, og det er et af de områder inden for filosofi, der er vokset mest gennem de sidste 20-30 år. For der er kommet et felt, der hedder anvendt etik, hvor filosofer tidligere tænkte meget principielt over, hvad er overhovedet det rigtige og det forkerte. Ja, så er der sket det skifte, at man nu tager fat i konkrete problemer og siger, hvad pokker kan vi stille op her? Hvordan bør vi handle? Og den type problemer, man tager fat i, ja, det er sådan nogle, som man virkelig kan finde, hvis man slår op i avisen og ser, at der er abortdiskussioner i USA, eller herhjemme diskuterer vi aktiv dødshjælp. Alle den type spørgsmål, det er den type spørgsmål, der falder ind for den anvendte etik, og der er virkelig mange af dem.